Hvor er det lange, sådan nogle nattevagter? Nej, det er okay. Andre gange sidder man ikke stille i 2 minutter. De vagter er helt klart sjovere. Tænk på, om jeg lige skulle tage en runde, se om der er ro på. Gør du det? Så sidder jeg bare her og keder mig ihjel imens. Skal du op på dit første hjertestop? 37. Tag en akutbakke. Lidt hurtigt. Hvad skal jeg gøre? Skal jeg hente nogen? Jeg har trykket på hjertealarm. Hjertestop holdet på vej. Sæt det i fint til. Undskyld, jeg har ikke prøvet det her før. Okay. Har du prøvet hjertemassage før? Kun på en dukke. Jeg viste dig den eneste rigtige måde at gøre det på. Kom herover. Kom. Okay, så tager du her. Så presser du bare til. Fuck dem, der brækker nogle ribben. Ja. Okay, nu lytter du rigtig godt efter. And so you're back. Fyld rytmen. From outer space. I just walked in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock. I could have made you leave the key. But I had known for just 1 second you'll be back to bother me. Syng med. Hold rytmen. Walk out the door. Just turn around now. 'Cause you're not welcome anymore. When you're the one who tried to hurt me with goodbye. Think I crumble. Think I lay down and die. Stop hjertemassagen. Vi har en stødbar rytme. Der oplades. Alle væk. Giften væk. Ja. Der stødes. Så instabil.